Hej, hvor er han? Sidder der og spiller tød? Er det sådan, at du har holdt ferie på Starbucks? Nej. Skal man bare tro, når man ser dig. Du er der altid. Nej. Hallo? Give me five. Hvorne? Jeg tænker, hvad hvis vi tog den ind over broen, når vi gik tilbage? Du vil have tid at gå op i tårnet. Jeg har den på badet. Ja, så går vi op i tårnet. Så skal vi op og kigge op i tårnet. Krudttårnet.